Jeg brænder virkelig for at opdage, at der er ting, som jeg ikke forstår. De der dage, hvor man sådan finder ud af, når det var derfor. Det giver sådan en helt særlig glæde. Tænk i den der måde, hvor det ligesom handler mere om at komme op med det gode spørgsmål, som kan undersøges. Og det kan mindst lige så godt komme fra studerende, som det kan komme fra ens kolleger. Og så kan vi sammen blive klogere på det, i håb om, at vi selv kan bidrage. Det synes jeg er noget af det mest unikke ved at være på Aarhus Universitet.